Merede is gonna take over her hair. What happens the day after? You look beautiful. Amazing, like a star. Zijn nu bij de kerk. Zoals je achter me kunt zien is de kerk nu begonnen met het bellen van de bellen. Want elk moment kan Fanny de bruid aankomen. Og noget, som har helt klart bidraget til, hvor stærke og smukke vi er i dag. Så, Frank, du skal lige have noget om Island. Og smage. Ja. Det er lidt frækt dog noget. Vi har meget tørt ordentligt. Jeg har skrevet nogle selvhjælpsbøger fra den anden.